Altså så Gabriel startede ude i torsdags, men er jo kommet ind igen, og det her med, at det er Kevin Dix, der spiller den højre stopper, det gør mærke til først og fremmest, at Andreas Cornelius har fundet vej til startopstillingen, men så også den her formation. Og midtbanespiller. Det er jo i hvert fald et formationsbytte. Kevin Dix. Bage ikke er så aggressiv i deres første pres. Står omkring midterlinjen, Tony Adamsen. Den der er sparket direkte på mål, og den er også sendt i mål. Den ryger bare ud af handskerne på ham. Hurtigt over den. Jeg synes, de har jo alverdens slås, hvor de kan fjerne smerterne. Ganske ser, der var derinde. Og imens så er der en, der scorer. Styrer. Efter spilmønster.